Under en rækkebehandling placerer jeg hænderne blidt på den person, der ligger på briksen. Det vil være i ansigtet og hen på kroppen. Og det der så sker, det er, at mine hænder bliver varme, og der kommer en energi igennem mine hænder ned til den, der bliver behandlet. Det vil sige, at der kommer varme fra mig til modtageren. Helt konkret sker der en fysisk afspænding, når man modtager Reiki healing. Muskelsmerter eller spændinger bliver løst op, og samtidig kommer man ned i en anden form for afspænding, en dyb mental afspænding. Man kommer i kontakt med sig selv. Nogle kommer med muskelsmerter, ømme skuldre, musearm, ondt i ryggen eller knæet. Andre kommer, fordi de har brug for ro, de har en stresset hverdag. Men man kan også komme, fordi man har brug for at gøre noget godt for sig selv og få en ny form for energitilførsel. Det kan være en luksus, man giver sig selv, en omsorg, man giver sig selv. Oplevelsen af, hvordan man har det efter en behandling, er forskelligt. Nogle oplever, at de er trætte og skal slappe af. Andre de er i helt opløftet, let stemning og fyldt med energi til at suse afsted til deres gøremål. Og nogle kan ikke mærke noget lige nu og her. Det hele det er rigtigt. Kroppen er sat i gang, og kroppen fortsætter med at arbejde resten af dagen og de efterfølgende dage. Man kan også se Reiki healing som en form for brobyggerarbejde, fordi mange af os mennesker hele tiden lever i vores tanker og vores hoved. Med healing kan der begynde at blive skabt kontakt fra hovedet ned til kroppen, ned til følelserne, så vi efterhånden kan mærke efter, hvad kroppen fortæller os. For kroppen er klog, den prøver hele tiden at give os signaler på, hvad den har brug for, og hvad den kan, og hvad den ikke kan. Men tit så har vi svært ved at lytte og mærke det. Det, der ligesom hele tiden kommer til mig, det er, at der er ikke nogen grund til, at folk skal have det skidt, når det nu er så let at få det godt. Og det er det, jeg kan gøre med Reiki healing. Det er en helt enkel behandling. Den er blid, og den er nænsom, og den virker.